Danmarks Socialdemokratisk Ungdom har lavet 12 Danmarks mål. Det er 12 mål, som vi mener, Danmark skal komme i mål med, for at vi bliver det absolut bedste land at leve i. Mit yndlings Danmarks mål, det er verdens grønneste velfærdssamfund. Vi skal sikre, at kampen for klima og kampen mod ulighed går hånd i hånd. Mit yndlings Danmarks mål, det er det Danmarks mål, der hedder mindre skat på indkomst og mere skat på formue. Og jeg ved godt, at det kan lyde tørt, men det er faktisk pissevigtigt. Vi skal belønne dem, som arbejder hårdt, og ikke dem, som bare er heldige. Det vigtigste Danmarks mål for mig, det er det mål, der hedder alle i arbejde. Og det er det, fordi at min mor har været arbejdsløs størstedelen af min barndom, og derfor ved jeg, hvor vigtigt det er, at man har nogle forældre, der tager på arbejde hver dag. Mit yndlings Danmarks mål, det er reel økonomisk ligestilling. Jeg har 2 små kusiner, som jeg tit passer, og det gør mig så vred at tænke på, at de vokser op i et samfund, hvor de har dårligere muligheder for at tjene penge end deres drengeklassekammerater. Man skal stemme på Socialdemokratiet til skolevalget, hvis man også mener, at der er alt for meget uretfærdighed i Danmark i dag, og man gerne vil gøre noget ved det.